også okay afklaret. Det er sådan lidt en beslutning, som vi allerede sådan, eller noget, jeg allerede har tænkt lidt på allerede fra i vinter, sagde, at jeg måske skulle til at prøve noget nyt, eller prøve at se, om jeg kunne komme til at spille på højere niveau her til sommer. Og så er det jo, så var det lidt nærliggende, at min kontrakt udløb nu her også. Så, men der var det stadig mærkeligt. Altså, jeg er jo kommet og gået ud, siden jeg var en lille knæk, så det... At det der pres på frem, de skal bare være oppe i toppen, og de skal kæmpe mere op og rykke op. Og det er sådan set ligegyldigt, om der står 10 invalide fodboldspillere nede, eller om der er 1 krone i klubben, eller om der er 1 milliard. Altså det skal de bare være med. Og det er sgu svært. Altså, de er aldrig blevet svinet til, aldrig blevet buet ud for en kamp, så bliver folk været utilfreds og så videre. Men der har aldrig været sådan en boykotning af spillertruppen, eller spillerne, eller noget som helst. Opbakningen ude, det har været helt sublim, og jeg er ekstremt imponeret over, hvor meget man, altså hvor meget det betyder for folk derude, hvor meget tid og energi de ligger i derude, på trods af at det er anden division.